Jeg hedder Anker Vestergaard. Jeg er driftleder på Varde Maskinstation. Vi er op til 25 ansatte her i sæsonen, og vi gør hovedsageligt grovfoder til egnens landmænd og nogle nicheproduktioner. Vi har købt Klas traktor, fordi vi vil prøve noget andet. Klas ser ud til vilde. De viste os på græsprodukterne i hvert fald, at de står bag ved deres produkter. Og det viser sig, det ser også ud til at være en stærk traktor. Så nu har vi tre traktorer i den her sæson. Og de er i hvert fald levet op til deres evne til at gyde. Det er det. Vi fik den første Klas traktor, en 930, leveret til januar måned i 15. Og den er nu her rundet 1600 timer, hvor den hovedsageligt har kørt med såsæt, en 6 meter pøttinger. Og vi så bruger den til at køre fra og lidt rivearbejde nu her hen over sæsonen. Men så kører den hovedsageligt med tvillinghjul, og så har vi så yderligere til sæson 16 fået to nye, en 870'er, som har fået en 12-rækket majsåmaskine at starte op med, og så vi bruger den til at køre vognen nu her ude i marken, når vi hitser, når vi kører græs og halm hjem. Vi har haft en mærke traktor, som der synes jeg har været nemt kun at have haft en mærke, så de kunne bare bygge traktor uden der sker noget. Nu har vi så taget en ny mærke ind ved at købe Klasen, men den har været nem at gå til, den er brugervenlig, og folkene har været glade ved det og taget pænt imod den. Og det er ikke sådan, at det er anden end traktor, folk de gerne vil have. Den står ikke bare og venter ned i huset, det er også en, de prioriterer at tage. Der er en god komfort, og de kan sidde inde i den hele dagen uden at, hvad kan man sige, den nyder det, den skal. Det gør den. Der brugervenligheden ved en Klas, den er i forhold til den, vi har, den er nem. Altså, vi kan sagtens sætte en afløser ind, eller guide en mand altså, til at starte traktoren og køre ud og lave den opgave, han skal lave. Den er brugervenlig, det er den, også for nye piloter. Det er den. Vi har købt traktoren af Stadil Smed og Maskinforretning. Dem har vi haft til at levere Klas produkterne gennem de senere år. Og de har nogle stærke serviceteam deroppe og nogle dygtige folk. Vi kan altid ringe til dem og få noget hjælp. De kan guide os tit over telefon, hvis der er små spørgsmål, og eventuelt, hvis der skulle komme en fejlkode eller noget, hvordan vi lige kommer videre. Eller de kan sætte ind med et eller andet. Vi har ikke haft nedbrud, så det har været nødvendigt at skaffe noget andet materiel. Men de er skarpe til at hjælpe os. Det er det. Og det er også noget, der ligger til grund for, at vi vil gerne have den service ved. Vi bliver meget presset af vejret hernede. Altså, det er 24-7, når vi først er i gang. Og det er det jo hele sæsonen igennem.